Jeg hedder Sander. Men så har jeg også fået nogle afrikanske navne, Machombo, som betyder ham med de mange ting. Jeg bor her på stedet sammen med et par andre gutter. Og det er vi meget glade for. De var alle sammen flygtninge fra byer rundt omkring, der er skillinge sammen til at købe det her sted billigt, som de så kaldte Granlunden, fordi det var fyldt med grantræer oppe ad bakken. Og det er vi meget glade for. Selvom vi også godt kan lide at rejse ud i verden og hjem igen, så er det altid her, vi lander. Jeg plejer at tage til Tanzania. Det er det sted, jeg vender tilbage til. Det er mit andet hjem her i verden, faktisk. Du er min musik, du er min rytmik, og jeg elsker dig. Utamaduni, det er navnet på den traditionelle kultur i Swahili, Afrika. Utamaduni, det betyder alt, hvad man foretog sig før af det traditionelle. Trommedansen, den har vi jo været så fascineret af, så vi har nærmest flyttet trommekulturen direkte herop til Danmark. Og det har jo ligesom startet her, fordi det er jo sådan set min makker Uffe og jeg, som fra starten af nede i Afrika, i Tanzania, lærte, hvordan man hugger trommer ud af træ. Og altså, Granlunden, det var det sted, hvor vi var, og hvor folk de kom og lavede trommer. Og det var her, vores gruppe startede med at øve sig nede i vores øvelokale. Vi tog de ting med, både i mentalt og fysisk, at man laver nogle ting på afrikansk, og man opfører sig afrikansk. Og så holde fest på en måde, hvor alle kan foretage sig et eller andet sammen. Det var det, vi lærte. Og så går vi lige en tur til Kabusungu. Skal jeg tage kufferten? Bare se. Ja, så første gang jeg var i Tanzania, det var jo sammen med en gruppe. Vi var 20 voksne og 3 børn. Det blev sådan et projekt, altså et kulturprojekt, som vi søgte penge om at få støtte til. Jeg blev personligt fascineret af det, at når man så dem, jeg så dem i fjernsynet, hvor at hver mand stod bag ved en tromme. I stedet for mig, der sad med mit trommesæt med alle trommerne og skulle passe det hele alene, så var det lige pludselig 5, 6, 7 mennesker, der hver havde deres tromme, som spillede sammen. Og det gav jo lige pludselig meget mere kompleksitet i rytmen. Dansegrupperne dernede, de har det med at komme sammen og give deres forestilling nærmest som en konkurrence, hvor det gælder om at trække flest tilskuere til. Det manglede vi lidt i starten herhjemme. Men det har altid været sådan, at det er hulepindsvinedanserne, der kæmper mod slangedanserne. Og vi var jo alle sammen hulepindsvinedansere i starten, fordi der spiller man bare med hænderne på trommerne, og man kan, det er nemt at gå til. At det med slangedans, det var noget med en slange og skide flotte kostymer, og man stod med stikker. Og jeg fandt på den idé med, at vi skal simpelthen have en slangedanselærer heroppe og lære os det. Så vi blev nødt til at købe og have en slange, når vores lærer skulle komme og vise, hvordan man gør. Så vi købte en, og da han tog afsted igen, og vi havde lært noget, og så blev den bare ved med at være her. Og den voksede og blev større og større her. Alle børnehaver næsten i hele Danmark, de har haft Mulinga og os på besøg.
Og Molinka, han blev rigtig gode venner med alle børn, fordi at han var sådan en slange, der ikke bed eller noget, så de kunne alle sammen kæle med den og tage den op og blive fotograferet, og det var en kæmpe succes. Rastløshed og sådan noget, som jeg har haft før, den er ligesom blevet jævnet lidt ud ved, at jeg har lært Afrika at kende. Især sådan noget som relationer mellem mennesker. Det er blevet vigtigere end tingene. Og selvom jeg har rigtig mange ting her, så er det alligevel de menneskelige venskaber og relationer, jeg har omkring mig, der betyder mest. En slags stolthed over mit liv, altså tilfredshed i mit liv. Milima, Haikutani, Binadamu, Hukutanu. Altså, at bjergene, de kan ikke mødes, men det kan vi mennesker.